Altså der. Du skal bare lade være med at komme hård. Det kommer over, det kommer over! Hej folkens. Altså der. Lastmanden her. Jeg har ikke spillet Amnesia i rigtig, rigtig lang tid, så det er rigtig lækkert at være tilbage her i det dejlige, kolde sæde. Kameraet det er i hvert fald ned. Det bliver en kongefilm, det kan jeg godt mærke. Virkelig. Jeg skal til at spille Custom Story, som det er, der hedder A Fool's Feint by Salim Sanahi. Beskrivelsen: Salim wakes up in a house and must find a way out. Jeg må sige, at det her kommer sikkert til at blive en rigtig, rigtig interessant historie. Bare ud for selve den helt gennem fantastiske beskrivelse af Custom Storyen. Og tror jeg lige, at jeg vil skrue lidt op for lyden. Sådan det er. Og vi starter af med, at Salim stønner. Det her, det lover godt. Det her, det lover rigtig godt. Og jeg kan ikke styre nu. Nu kan jeg styre, og jeg er i sengen! Yay! Okay, sådan der. Væk. Tinderbox and seddel. Key location. I placed an extra key under my bed so that whenever I try and sleep, if it's not there, I know I'm in a dream. Åh gud, det kommer til at blive sådan noget fucking Inception noget. Okay, jeg er ikke en drøm, der er nemlig en nøgle. Hold kæft! For helvede! Jeg indrømmer gerne, jeg troede... Ved ikke om der har lavet den her map her virkelig bare en bitch, fordi jeg troede rent faktisk, at det her det ville komme til at være en seriøs historie. No, it's not! Wait, what? What? Hello? Hello? Any pony home? Okay, så er bare lige nogle tænderbokses. Hey! Hey, kasser! Kasser! Hey! Hey, kasser! Hey! Jeg har ikke spillet Amnesia lang tid, det kan jeg godt mærke. Der er en rotte eller mus, som der ikke bevæger sig. Og der er låst sand til. Kan jeg bruge nogen her? Nej, det kan jeg godt. Jeg har ikke lyst til det her, fordi... Jeg har ikke spillet Amnesia i rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Det kan jeg godt mærke, fordi sådan... De mindste ting lige nu kan få mig til at hoppe en halv meter op i luften. What the fuck was that? What was the noise? Og der er låst den til, så er det okay. Ikke over nej. Okay, åbne her til. Ja. Hey, der er en... Open! Oil. And shit. Der er ikke noget her. Er der noget her? Er der noget her? Er der noget her? Hello? Nej. Ikke umiddelbart. Ikke umiddelbart. Ja. Men så løber vi bare videre, det... Meget simpelt. Okay. Den gik i stykker af sig selv. Det er meget normalt. Der ses normal. Ja. Jeg kan ikke med bordet. Okay, ikke nogen nøgler under sengen eller andet. Jeg ved det er en fælde. Prøv nu bare lige at kigge. Indtil videre, der har der været jumpscares. Der er en dør lige der, og lige pænt foran, der er placeret sådan en sanity potion. Det er en fælde. Det... Fuck, jeg har ikke lyst til det her! Det er grudge! Shit! Og der er et skab. Jeg ved, det kommer til at ske eller andet. Ja, ja. Alligevel, der skriger jeg. Fuck dig rigtig, rigtig, rigtig meget. Tag en tår i min hustler.
fuck. This shit is not good. Hey. Sikke nogle dejlige lyde. Flashback. He takes some of the wolves, but I'll get him soon. When he's sleeping, I'll stab him in the back with my dagger. He won't see it coming. Oh my god! Okay. When he is asleep, I'm going to hit him with my dagger. I need some of that sanity potion. Ja. Flot. Fan fucking tæt. Åh, han kommer der. Og pik det arme, der slår ind i hjælp med et slag. Det her, det er ikke fedt. Ja. Okay, han er derovre. Okay. Okay, hvad er planen? Er han stadigvæk derovre? Ja. Han går hård. Ja, han går hård. Hvad gør jeg? Okay, hvis han kommer herover, hvis han ser mig, så hopper jeg op på bordet. Og så laver jeg en anden smart finte, så han ikke... Så han mig? Nej, nej. Okay, men guld stærk bør. Så... Lad mig... Tinderbox, så... Der er ikke noget der, nej. Hvor du skal han rundt henne? Nu er lige der. Så gemmer vi os bare herinde. Hvad gør den her? Nej, ikke en skid. Jo, det gør den sgu. På en måde har jeg lyst til at lægge den, men på en anden måde har jeg ikke, fordi så ved jeg, at monsteret det kommer. Og ja, fuck det der med alarm der, ikke? Fuck that shit. Damn, what the... Åh, blod på gulvet. AAAAAAH! Det lover godt! As I just said. Åh, min hals. What? Oh my god, der er noget gået bag ved mig, hvor uhyggeligt. Nå. Stolen har menstruation. Det er pinligt. Åh, øjl. Og lad den. Og en låge med intet i. Stor nøgle. Picked up. I slag my boot back and forth. I slag my boot. Hold kæft. Tønder. Har du nogensinde været så sur, at du bare havde udlagt alle mulige flasker? Det har jeg nu. Hide! Tak for tippet, Joe. Hvad? Hvor er han henne? Jeg kan ikke se ham. Hvor er han henne? Ja, okay, han er derude. Han er lige der. Jeg kan ikke se ham længere. I should stay hidden until that thing leaves. You don't say! Hvad? Well, okay, han kan se mig. Det snyder det der! Hallo! Du snyder! Jeg kan ikke engang gå ud af skabet. Snyder homebook. Op og ned, op og ned, op og ned. Hvordan man får tiden til at gå i mere amnesia, når der er monster og kan se en, men ikke ramme en. Hey, der er en hånd. Hej, hånd. Endelig. Så går han videre. Virker døren ikke? Den virker ikke ordentligt, I tell you.
Og hvis det er skubber, det sker ikke noget. Prøv at se, den her dør, den fucker helt op. Den der dør, den virker sådan semi, I guess. Og nu monster gået et eller andet sted hen, som jeg ikke ved, hvor jeg er. Der er en bitte krop, der. Måske kan vi bruge nogen her. Det kunne vi så med! Ah, vent nu lige lidt, du. Nej, der er ikke noget herovre. Nå. Så tager vi lige den her med os. Det ligner en... Er det et arm eller et ben? Det kan jeg skrive ned i kommentarfeltet. Er det her en arm eller er det et ben? Ja. Apropos kommentarfeltet og alt muligt. Hvis der I har et spørgsmål eller andet til min kommende meget, meget korte Ask Me-serie, så skriv det lige dernede også i kommentarbakken. Bare skriv Ask Me eller Ask Lasse med hatten eller et eller andet. Og så bada boom bada bing. Så har jeg jo sjovt nok nogle spørgsmål til nogle af de kommende videoer. Som der er jeg laver. I think I should go this way. I think I should also. Nej. Fuck your shit, you can't tell me what to do. Jeg går den her vej. This looks like a trap. It's a trap! Nej, det er ej. Er det? Ja, okay, ja. Det var en fælde. Fuck your shit. Troll tab. This looks like a trap. Yeah, fuck your shit. Ja. Får man også ud af det. Ja. Hvad så nu? Hallo. Det er løgn. Nå. Guys and girls. Jeg kan simpelthen ikke finde vej ud. Det var rent faktisk en fælde, det her. Pis. Jeg har lidt på fornemmelsen faktisk, at den her custom story her, den fortsætter, hvis det er bare går den anden vej. Så lad os sige, jeg ved det godt nok er lang tid siden sidst, der jeg har lavet en Amnesia-spil eller en tam-tam. Så lad os sige, før som skot om, så prøver jeg at så lave en ny film, hvor da jeg starter den, sådan fra det der sted, der hvor der var enten kunne gå til venstre eller højre, og så tager jeg faktisk den rigtige vej. Som så er højre, tror jeg. Eller andet. Anyway, thumbs up den her video her, hvis det er, at I godt vil se mere af den her Amnesia custom story. Også bare generelt mere Amnesia. Favoriten også, det er også ret lækkert. Og selvfølgelig, subscribe til min YouTube channel, hvis I elsker lækkert godt dansk gameplay. Jeg har ikke så meget mere andet at sige, så pop up, folkens.